Kronprinsesse Mary og kronprins Frederik var på plads til navngivningen af Mærsks nye Triple E-skib. En fantastisk container, et fantastisk containerfartøj, som simpelthen er verdens største. For en gang skyld var kronprinsesse Mary ikke dagens største stjerne. Dagens største stjerne, det var en helt anden dame, nemlig skibet Majestic Mærsk. Kronprinsessen sørgede for at døbe Majestic Mærsk på traditionel vis ved at smadre en champagneflaske op ad siden på skibet, og hun ramte i første hug. Derefter gik hun sammen med kronprinsen ombord på Majestic Mærsk, og det var noget af en fysisk bedrift, for der var mange, mange trapper, man skulle op af for at komme ombord på skibet. Og rent faktisk skal man være i ret god fysisk form for at klare det. Det var, og det er kronprins Frederik og kronprinsesse Mary, og de havde en fantastisk times tid ombord på Majestic Mærsk. I det hele taget var det en skøn festdag her på Langeliniekaj, hvor kronprinsesse Mary døbte verdens største containerskib, Majestic Mærsk. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.